Fredag aften ankom sportsvognen Alfa Romeo 4C til Autohuset Vestergaard i Odense. Mange så den specielle sportsvogn for allerførste gang. Den ekstreme sportsvogn Alfa Romeo 4C tog bilverdenen med storm, da den for første gang blev præsenteret på biludstillingen i Genève. Og lige siden har alle ventet i spænding på mere nyt om den enestående Alfa Romeo. Designen på Alfa Romeo 4C er enkelt med svungne linjer i klassisk sportsvognstil. Hele platformen er fremstillet i ren kulfiber, hvilket ellers kun er noget, man ser på ægte racerbiler. Dette eksklusive materiale er med til at holde vægten på bilen under 900 kg. Under motorhjelmen på Alfa Romeo 4C brummer en 4-cylindret 1,7 liters motor, der sammen med den lette 6-trins TCT dobbeltkoblings gearkasse sender den kompakte superbil fra 0 til 100 på blot 4,5 sekunder. Baghjulstrækket og de 240 hestekræfter sørger for maksimal effekt. Den nye Alfa Romeo 4C koster fra 1,1 million, og den helt unikke Alfa Romeo kan bestilles hos landets Alfa Romeo-forhandlere fra oktober måned.